Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Swagdog, han er lige gået med sin hund ud og gå tur. Så i aften er det mig, der bestemmer. Så det bliver dejligt at bestemme. Prøv at jeg er ham, der filmer. Peace. Køb noget creme i Matas. Det er creme fra Matas. What the fuck? Hvor fuck er det henne? Det var dejligt at spille fodbold. What the fuck? Nej, ikke kæmpe imod, ikke kæmpe imod. Ikke kæmpe imod. Hej, jeg skal bare lige... Jeg er udenfor i dag. Lige hurtigt. For at optage det sidste af videoen. Hey, hvad så? Hvordan polo? Ja. Nå. Der kommer lige en venner forbi. Det var nogle pebernødder. Hvad er der galt? Kan du ikke tåle gift? Husk at like og subscribe. Måske hvis I like over 100 gange, så giver vi et giveaway til jer rigtig søde mennesker. En mellemstor gave. Ja. Nå, men det var lidt en mærkelig video, men det... 5 gode veje til at dø. Ja. Håber vi ses næste gang.